man gør heroppe, det er jo at sige, at den sygdom, du har, og den sygdom, du har, den skal behandles ens. Hvis man brugte det her, så kan man jo gå ind og sige, hvad er årsagen og grunden, og hvordan er du bygget sammen for til den sygdom, så man mere kunne lave en medicin, der passer mere til den individuelle. Men det gør man ikke heroppe. Der låser man sig fast i at sige, sådan er det. Og jeg kan også se, hvad for et samfund vi får. Vi får netop, at vi bliver presset ud til, at vi skal passe i nogle små bokser og båse, bliver mast sammen og så siger, sådan skal du være. Og det, der sker i øjeblikket, det er, at der er ikke nogen af os, der kan være der. Vores ånd vil ligesom ud og blomstre på en ny måde. Vi vil være fri. Vi vil udtrykke os selv på en ny måde. Altså, vi går ligesom mere og mere væk fra det her meget fastlåste, stereotype samfundssystem, at vi har fået bygget op. Og så kommer så det her, hvorfor er det så, at vi er bange for det, hvis det virkelig er rigtigt, at vi er bange for det? Er det så fordi, at vi har en eller anden tryghed i at høre til alligevel? Har vi bildt os ind, at vi har en eller anden overlevelsesenergi, eller glæde eller tilfredshed i forhold til det her? Det jeg skrev i forordene i forhold til det her, det var jo, at hvis man kigger på, at det er meget vigtigt for os på en eller anden måde at få den kompetence af at høre til samfundet, så vi hele tiden stræber efter at nå en eller anden form for resultat, eller anerkendelse, eller prestige et eller andet sted. Det starter jo meget tidligt i skolen, måske endda allerede før, at der hele tiden bliver sat krav, forventninger og normer til os, styret ud fra andres overbevisninger, er det rigtigt eller forkert er. Men hvis det allerede sker der... Børnehaven. Ja. Før sådan set. Før de bliver født. Altså, meget tæt på. Meget tæt på, ikke? Altså, der er allerede en eller anden form for styring, og det er jo ikke, fordi man skal huske dem, der styrer. Der er ikke noget rigtigt og forkert her. Det er bare et billede af, hvorfor det er, at vi gør de ting der. Og det jeg kan se, det er jo, hvis man lige pludselig kan løfte, at man selv begynder at stille nogle spørgsmålstegn. Hvad fanden er det, jeg tænker? Hvordan er det, jeg føler? Hvorfor er det, jeg gør det? Altså, i stedet for bare at have en følelse, så gå ind og så sige, hvorfor er det, jeg er ked af det nu? Hvad går den ked af det ved mig? Hvad ønsker jeg? Ikke? Fordi mange gange så sige, at vi ønsker jo glæden, kærligheden, tilfredsheden, det gode liv, det skønne liv, det dejlige et eller andet sted. Men der er lige det her foran os. Det er lidt ærgerligt, at jeg har det her, for ellers ville jeg have haft det så godt. Men hvis vi flyttede fokus, og allerede havde en oplevelse af, at vi havde det godt, alt så var her. Så vi ikke dvælet i de der fastlåste overbevisninger og dogmer, vi også lægger ned over os selv. For det gør vi jo også jo. Det er så sundt for mig. Det er jo realiteten et dogme, for vi ikke engang sagt, hvorfor er det sundt for mig? Hvorfor er det, jeg har den oplevelse? Jeg er så bange, jeg tør altså ikke uden for en dør. Hvis man bare stiller sig det spørgsmål, hvorfor er det? Så bliver man nødt til at gå lidt dybere i det. Man får en anden interesse for sig selv. Og man får mulighed for at i hvert fald få en anden forståelse, eller begynde at analysere sig selv på en ny måde. I stedet for bare at låse det fast og sige, sådan er det. Desværre, altså lægen har sagt, at jeg har den og den sygdom der, og den er uhelbredelig. Det er også et dogme, fordi hvordan fanden kan man vide det? Det vil sige, at lægen skulle vide alt om liv og død, og hvor længe vi lever og ikke lever. Det kan jo se mange gange, at man tager fejl alligevel. Ikke? Eller det her med, at vi definerer livet ud fra vores egen følelsesmæssige oplevelse, og vil gerne have, at andre skal leve efter den samme følelse og tanke, vi har. Jeg har aldrig smagt sushi. Er der en, der kan forklare mig, hvordan det smager? Sådan så jeg kan forstå det. Det er afhængigt af, hvad du putter i den sushi. Hvad siger du? Der er forskellige ingredienser. Ja, men kan du forklare, hvordan det smager? Giv mig en oplevelse af, hvordan sushi smager. Jamen laks, kender du laks? Kan jeg se, at så går man op, så bliver det ren teori. Fordi så laks, og så et eller andet i forhold til laks, så skal jeg smage over, og så skal jeg have en eller anden konsistensoplevelse. Og det kan ikke lade sig gøre, men vi lader os alligevel ind, at det er det, der sker et eller andet sted. Og det er jo det samme nu. Altså nu afleverer jeg en masse ord, og så kan jeg have nu har jeg sagt det, og de har forstået det sådan og sådan. Har jeg ingen idé om? Overhovedet ikke. Jeg kan gå ud og sige, der ramte jeg dem virkelig eller noget, ikke? Og så kan jeg gå rundt med den oplevelse, det er jo selvfølgelig dejligt for dig. Og I kan gå hjem og så sige, mamma mia! Der er ikke nogen, der ved det. Men vi danner os den herop, at det dogme der, at sådan er det bare et eller andet sted, det bliver en overbevisning. Og det er da fedt, hvis det er en overbevisning, der bringer mig glæde eller tilfredshed, eller løfter mig i mit udtryksform. Men det er satme dumt, både af mig og min omgivelser, hvis det gør det modsatte. Så altså, når vi alligevel ikke ved, hvad fremtiden bringer, eller hvad andre ser eller tror, så vil det sgu da altid være en fordel at begynde at tænke på,
hvor er det, jeg lægger mit fokus hen? Hvad er det, jeg gør med mig selv? Hvor er det at mit rodpunkt ryger hen hele tiden? Man kan spørge sig selv, hvad henter mig lige nu i dette nu, og være fyldt med kærlighed og tilfredshed? I realitet ingenting andet, end hvis vi begynder at kigge ind i vores følelser, eller lade os selv styre. Men hvis nu vi har fundet ud af, at følelsen ud fra at ture egentlig handler om, at hvis vi definerer, at vi ikke tør, så har angsten fået lov til at definere, at det er svært at være os selv. Men hvis vi stadigvæk siger, jamen kan jeg nogensinde være andet end mig selv, så kan angsten jo ikke have ret. Men hvis angsten får lov at få ret, så kan I jo se, hvor meget følelsen går ind og styrer, og hvor meget den låser os fast i at flytte os fra os selv. Så måske er det den vej, vi skal gå ind og kigge i stedet for, og så sige, at jeg har nogle følelser, jeg har nogle omgivelser, nogle overbevisninger, nogle dogmer og nogle indgroede vaner og forskellige ting, der har flyttet mig fra mit sande jeg, mit sande centrum. Er det ikke nærmere angsten for angsten? Fordi angsten, det er jo en følelse ligesom glæde og sorg. Men er det ikke angsten for angsten? Jo, men den kommer jo i hvert fald også op. Altså, fordi angst, det er bare en følelse. Jamen, det er angsten for angsten også. Jo, det er jo lidt længere ude. Jo, men det er stadig ikke det samme. Men det jeg siger, altså, det jeg siger, det er, at hvis du er dig selv, men angsten siger, at det er svært at være dig selv, så kan du godt putte angsten for angsten, altså et eller andet sted, men den låser stadig fast et eller andet sted. Og det er det, der er sjovt ved følelser, sådan, som jeg i hvert fald oplevet som terapeut også et eller andet sted, at en følelse er ligeglad, hvad den skal leve af, bare den kan få lov at leve. Og det eksempel, jeg kan give, som er nemt at forholde sig til, som ikke går ind, fordi det er en stor gruppe, som upersonligt, det er, at hvis I vil forestille jer de her 12-trins alkoholikere, der går ind i 12-trins Minnesota-modellen et eller andet sted, ikke? Alle alkoholikere, de har haft en afhængighed. Men 12-trinsmodellen, sådan som jeg i hvert fald ser det, er en anden form for afhængighed. Det er en bedre form for afhængighed, for det skader ikke kroppen på samme måde. Men de bliver fuldstændig afhængige af deres system. Så I kan også se, at afhængigheden er der stadigvæk. Den får der bare lov at få næring et andet sted fra. Og når vi begynder at kigge, at andre følelser gør nøjagtigt det samme, så er det også begynder at være at kigge på, at det ikke nok endelig at flytte sig. Og det er jo også det, man siger, at næsen flytter med, eller hvad man nu kan sige, ikke? Det er ikke nok at flytte sig selv, altså det er op at komme ind og så sige, hov, hvad er det, der har fået tag i mig her? Hvorfor er det, jeg har den dogme eller overbevisning omkring mig selv? Så i forhold til det, så kan I godt se, at hvis vi leger med, at så må man jo ligesom være blevet viklet ind i noget. Materien har fået fat i os, har låst os fast i en eller anden måde at se og opfatte både os selv på og os selv i forhold til omverdenen. Det er jo også bare begreberne. Altså bare det at komme ud over alle de begreber, vi har for alle ting og for hinanden. Og altså komme ind bag ved det. Ja. Altså, det er jo også bare tillade dig bag selv. ved angsten og følelserne og alt det andet. Altså bare det at komme tæt nok på at være i nuet, og til at opleve essensen, til at være i kærligheden, til at være i tingene. Det er jo næsten det mest skræmmende, synes jeg. Hvorfor? Jamen altså, at man ikke kan, at det er så svært at afkode det der. Hvad nu hvis det er, fordi du bruger den ordvinding, at du siger, at det er så svært? Fordi det er jo allerede en bremseklods. Nej, men altså, jeg kan godt gøre det, hvis jeg prøver på at indstille mig på det, ikke? Men altså, jeg kan jo ikke, jeg kan ikke være i den tilstand hele tiden. Nej, men hvis jeg øver mig i at gøre det, så tror jeg da på, at jeg kan blive bedre. Men prøv at høre, det er svært, jeg øver mig, jeg gør et forsøg, jeg prøver, jeg er på vej, osv. Hvis alle de her ord her, vi alle sammen er blevet viklet ind i, og på den måde endelig har gjort det sværere for os selv, end det reelt er. Kan det ikke også være noget med, hvis man før har oplevet at miste, altså den der angst, man får, fordi man har prøvet at miste et eller andet, altså lige før man ikke tør at tro på, at det her kærlighed, det er noget, der varer ved? Nej, men altså helt tilbage til, altså for at provokere sig selv, kan du være nogensinde andet end dig selv? Nej. Kan man da ikke? Det ved jeg ikke. Og hvis vi kigger på børnene, ikke? Så når barnet bliver født, så er det fuldstændig frit. Altså, ja. Jeg har selv fået 2 børn, og jeg glemmer aldrig at sidde med min datter, som var den førstfødte. De første 2-3 timer, der var bare fuld hul igennem. Og så begyndte hun simpelthen langsomt at lukke, ikke også? Siden han kommer ud i samfundet, skal socialiseres og skal indpasse sig, for at vide, det er rigtigt, det må du ikke gøre. Nu får du ros der, nu får du smæk der, og så videre. Altså, vi bliver jo simpelthen guidet ind, at vi kan kun gå den vej, og vejen er simpelthen bare så smal, ikke også? Vi har jo ikke den der 360 grader. Og hvis vi så samtidig har fået at vide, at vejen den er svær, og det kræver meget, det kræver mange ofre, og den er angstopkrævende osv.,
så gør vi det jo ikke ligefrem nemmere for os selv. Det er det, jeg siger. Altså, hvis angsten har fået lov til at aflevere de budskaber til os, putte nogle dogmer ind i vores system, samfundet har ædt dem også og taget dem ind et eller andet sted. Jeg afleverer det bare som, at hvad nu, hvis vi har taget fejl? Det, så kan vi sende et håbsenergi ud. Hvad nu, hvis vi har taget fejl? Hvad nu, hvis det er lige nøjagtigt, fordi at vi siger og gør sådan ved os selv, at det overhovedet er svært? Hvad nu, hvis det er sindssygt let? Det er sådan, ja, det kan jeg altså ikke lige rigtig tro på. Men bare stil jer selv, altså prøv at lægge mærke til, hvad det kan gøre ved jer, hvis det lige pludselig var let. Jeg tror ikke, at jeg ved, hvad man skulle stille op. Men alligevel, hvorfor skal du stille noget op? Altså, igen, du kan ikke være andet end dig selv. Men det der måske er, det er, at vi måske dårligt kender os selv. Fordi vi er blevet viklet ind i så mange dogmeoverbevisninger og trosretninger og, hvad kan man sige, negative oplevelser, der også har skabt nogle dogmeoverbevisninger. Ikke? For det er jo det, man gør, at hvis man har været ude for et eller andet, hvor man har mistet noget, så siger, det skal jeg ikke prøve igen, for det gjorde ondt. Det ved vi ikke. Men vi er allerede overbevist om, at det gør det, så det vil jeg være. Altså det har jeg i hvert fald set, både ved mig selv og ved andre, ikke? At man har jo den der, det her, det vil jeg sgu, det skal ikke gentage sig igen, så derfor så tager den forbehold væk. Men kan du ikke se, hvor fastlåsende den er? Jo, og hvor negativt overbevisende den er? Jo, altså det bliver jo meget, altså, og det er også derfor, man siger, at hvis det bare var lys kærlighed, ikke? Altså, det kan virke så skræmmende, ikke? Så man bliver bange for, at Gud hvad men nu, hvis det ikke er dig, der siger det, hvis det er angsten, der får dig til at sige det. Jamen, det er det sikkert ikke. Jamen, prøv at lægge mærke til, hvis du kan blive fri af den. Hvad nu, hvis det ikke er angstpåkrævende, og det ikke er alt det her andet her, som vi har defineret? Hvis det bare er glædesfuldt og let. Kan du mærke, det giver sådan en tillidsbefordrende energi? En skepsis kan jeg godt mærke, men kan du mærke alligevel, at det løfter. Altså, det skaber en ny form for håb.